starte med der, hvor vi sluttede sidst vi havde generalforsamling, hvor at vi havde vores jubilæums generalforsamling, hvor at der kom et lille frieri fra Pædagogisk Lærercenterforening. Og det var sådan set udgangspunktet for noget af det, som har fyldt for vores arbejde i det her år, der er gået siden. Efter generalforsamlingen så aftalte vi at holde et fælles møde, som blev afholdt her i efteråret. Og med udgangspunkt i et oplæg, som Thomas holdt, hvor Thomas problematiserede, at vi måske ikke mødes på samme måde, som vi har mødtes tidligere i forbindelse med faglige foreninger, men at der er nogle andre fællesskaber, vi mødes i. Der drøftede vi fælles, at hvis vi skulle have et fremtidigt ståsted og virke under, så var vi måske nødt til at løsne på de her formelle faglige foreningers måde at samles på, og bevæge os over i en mere løs og relationelt knyttet kontekst. Men samtidig så var dialogen omkring, om det nu er forenligt med at være en faglig forening, hvor der er nogle formelle rammer, hvis der er således, at foreningen skal deltage i nogle andre beslutningsveje med KL og Danmarks Lærerforening osv. Så det vi blev enige om på det efterfølgende møde, det var sådan set, at vi skulle prøve at udvikle samarbejdet i fællesskab, sådan at vi både til gode så og fortsætte med at være et fagligt samlingspunkt, samtidig med, at vi var bevidst omkring, hvordan at der var nogle netværksstrukturer, som måske var nemmere at finde et fællesskab i. Og i den sammenhæng så tog vi konsekvensen og besluttede, at de første 2 blade fra i år, det skulle være traditionelle papirversioner, og så efterfølgende, så vil vi gerne se, om vi kan involvere medlemmerne og andre deltagere til at være mere bidragende, således at vi måske får en forening, der ikke består af bestyrelsen, men en forening, hvor det også udadtil er medlemmerne, der kendetegner det. Og med udgangspunkt i det, så gav vi jo hinanden et håndslag på, at vi skulle fortsætte samarbejdet og så se, hvad det er, at det samarbejde det så fører til. Og som I kan se længere nede på dagsordenen, så har vi foreslået, at generalforsamlingen skal vedtage, at vi intensiverer det her samarbejde, således at vi får det størst mulige beslutningsgrundlag i forhold til en styrket forening. Og samtidig, som det også kan ses af dagsordenen, så har vi vurderet, hvilke muligheder der var for at tage til efterretning, at vi har et dalende medlemstal, og der er ikke sådan just tegn på, at det vil stige, og det selvfølgelig har nogle økonomiske konsekvenser, men vi mener også, at det er i fuldstændig ånd med foreningen, at vi kunne prøve at udgive vores publikation digitalt i stedet for i en papirmæssig version. Så vi har egentlig sagt tak til UCC's distributionsmodel, hvor bladene de placeres bag et unilogin i en PDF-version, således at vi stadigvæk kan blive ved med at fastholde det at lave et blad, men at vi sparer på portoen, og så måske bruger krudtet på anden vis. Ellers så må vi jo sige, at vi har haft et bestyrelsesår, hvor det at arbejde og diskutere computational thinking, det faktisk har fyldt en hel del på vores bestyrelsesmøder. Og jeg vurderer, at hvor vi sådan stod lidt famlende og måske kiggede hver lidt forskellige retninger til at starte med, så har den dialog, der har været på vores møder, det har været fælde medført, at vi som styrelse står i den situation, at vi nu sådan har bred opbakning til den pejling, som egentlig ligger i den artikel, som Hanne skrev i det foregående nummer om computational thinking, med udgangspunkt i en STEAM-pejling i den sammenhæng. Jeg tror, det er de overordnede betragtninger i forbindelse med det arbejde, vi har været i sving med det sidste år.
Jeg synes, jeg oplever, at foreningen bliver hørt flere og flere steder, også i det officielle Danmark. Og i den sammenhæng, så tror jeg stadigvæk, det er værd at understrege den holdning, som vi også har tilkendegivet i forbindelse med samarbejde med Pædagogisk Læringscenterforening, det er, at det er vigtigt at holde IT-dimensionen i det, fordi den giver adgang til nogle af det her dialoger, som vi havner i flere forskellige tilfælde. Og med den udmelding, som ministeren kom med i sidste uge, så må vi vel også konstatere, at der stadig er en god grund til, at en IT-vejlederforening, eller i hvert fald en IT-funderet forening, fortsætter, da der er nogle tydelige tegn på, at teknologien på en eller anden måde er kommer ind i folkeskolen som en selvstændig disciplin, eller en styrket disciplin i hvert fald. Men det kan jo ikke, altså der bør jo ikke være en hindring for et samarbejde omkring de vejledningsfunktioner, der har været. Man kan sige, at vi har jo haft mere samarbejde, end vi tidligere. Vi har arbejdet sammen om konsulentkonferencen, vi har arbejdet sammen om et blad, har været afholdt samarbejde omkring arrangement med ministeriet, om de 2 konferencer, der har været de 2 foregående uger. Birgitte og jeg havde fornøjelsen af at være på læringsfestival sammen, og I er i gang med at lave nogle konferencer, som skal løbe af stablen i efteråret. Så vi vil godt sige, at samarbejdet er intensiveret i den her sammenhæng. Så har Christina været indkaldt som suppleant siden vores generalforsamling sidst i forbindelse med Thomas Skovgaards fravær. Og det har jo været, som det nu skal være, og det er jo trist for Thomas, at han ikke har haft kræfter til at deltage i den her sammenhæng. Men jeg vil da gerne sige tak til jer i bestyrelsen og suppleanter og så videre for det år, der er gået. Jeg synes, vi har som vanligt både haft nogle indholdsrige møder, men som jeg altid siger, det er jo tit i tredje halvleg, at de gode beslutninger, de tages. Så det er jo godt, at der også er et selskab at være i forbindelse med en tredje halvleg. Så jeg tror, at med disse ord har rundet sådan vores hovedaktiviteter for det indeværende år. Og det er vel også det afsæt, at vi reelt har i forhold til, hvem vi skal arbejde med den kommende tid. Så disse var ordene fra formanden. Tak, John.